Hvis jeg skulle give et godt råd til fremtidige forskerspirer, så skulle det nok være, at man skal komme ud og få snakket med en masse mennesker, og få snakket med nogle gode vejledere, og så se, om man kan finde en, som man kommunikerer godt med. Fordi det er altså virkelig vigtigt, når man står med et forskningsprojekt, at det er en, man virkelig kan snakke ordentligt med. Og hvis jeg skal give et råd til andre forskningsinteresserede studerende, så er det, at de simpelthen bare skal tage at komme i gang. Og selvom man er førsteårsstuderende på universitetet, så kan man sagtens deltage i en masse meningsfyldte forskningsprojekter. Det er egentlig bare et spørgsmål om, at man skal finde ud af, hvad det er for et forskningsprojekt, man synes er det sejeste, og så ellers tage en snak med dem, der laver det, og man ikke kan få lov til at være med. Hvis jeg skal give et godt råd til fremtidige studerende, vil det være bare at nyde deres studietid til det, ja, til det fulde. Fordi før man får set sig om, så er det forbi, og så er man færdig, og nogle gange glemmer man lidt at værdsætte det, når man sidder på læsesalen og læser en virkelig, virkelig kedelig tekst. Men i det lange løb, så er det altså virkelig spændende at studere, så nyd det, mens du kan. Mit råd til andre studerende er engagement i studiet, både fagligt, studenterpolitisk, men selvfølgelig også socialt. Det er i hvert fald, hvad der har virket for mig i min studietid.